Hej alle sammen. Velkommen på Fars Køkkenskole. Her gælder det om at lave mad sammen med nogen, man holder af, til nogen, man holder af. Og i dag, der skal vi lave Fars stegte ris. Og det er noget med at stege sin ris, i stedet for at koge sin ris. Jeg har fået hjælp af den her vise kvinde fra Kina, Frida. Velkommen, Frida. Tak. Vi skal have gjort nogle grøntsager klar, så det er det, vi starter med. Frida, det jeg tænker, det er, at du skal tage dig lidt af gurken, og du skal tage dig lidt af tomaterne. De her grøntsager, når børn skal hakke dem, så kan de godt rulle ret meget. Så gør jeg sådan her. Kommer far, og så skærer han en lille fod her. Sådan. Bum. Så kan den nemlig ikke rulle. Frida, så vil jeg rigtig gerne have, at du ligesom stille skærer nogle meget fine tern. Når du er færdig med det, så skal du have styr på dem her. Og der vil jeg godt lige vise et ret smart trick til at få fjernet blomsten her i tomaten. Det jeg gør, det er, at jeg lige putter tyndskraller ned i her med enden først, og så drejer jeg ligesom lige rundt her omkring blomsten. Og så kan jeg lige så stille og roligt lige fiske blomsten om. Jeg tager mig lige af løg, hvidløg og chili. Det jeg gør, det er, at jeg skærer lodret, så skærer jeg vandret, og så kan jeg skære lige så fine. Så for sammen, nu begynder mine øjne godt nok, og jeg mener, jeg er meget bevæget over, at du gider at lave mad. Men jeg kan ikke koncentrere mig, når jeg har tøj i øjne. Har du ikke godt tip til mig? Du tager dykkerbriller på. Dykkerbriller på? Ja. Det var bedre. Meget bedre. Og jeg kan sætte hovedet helt ned til, eller hvad? Det virker sgu. Sådan. Intet kan stoppe mig. Nu kan jeg hakke løg i de næste 1000 år uden at græde. Arh! Nå, nu skal vi i gang med chilien, Frida. Jeg plejer lige at fjerne kernerne her i, fordi det kan godt være lidt stærkt. Så skal vi lige have gjort kål på de her æg her. Og jeg giver det lige en squeeze, så ja. Det vi skal i gang med nu, det er at putte noget olie i den her wok her, som kan blive rigtig, rigtig varm. Og så tager jeg noget af det her tomat, chili, hvidløg. Whoop, og whoop, og whoop, og whoop. Og det vi ønsker med æggen, det er, at den bliver sådan lidt ligesom røræg. Og det jeg gør, det er, at jeg lige rykker det godt rundt her. Som jeg sagde i indledningen, så var det kogte ris. Det vil sige, det var faktisk nogen, vi brugte i går til noget boller i karry. Så det der med nogle gange lige at tage lidt fra, gemme nogle rester, det kan være en super, super god idé. Yes, det ser super godt ud, Frida. Vi prøver at få nogle ris ned i nu. Så smider vi også lige nogle agurker i. Men nu bliver det lidt fælt. Nu skal jeg putte noget i, som faktisk er råden fisk på flaske. Men nu er du jo vant til at bo i Kina, så du er vant til lugten. Men jeg er ikke så vant til lugten, så jeg tager lige sådan en her på. Så jeg putter lidt fiskesauce i. Der skal også nogle squeezer. Nu kan jeg ikke lugte, hvor meget jeg putter i, men færdig med den. Og så har vi vores wok ret klar. Jeg tænker på, Frida, kan du ikke skaffe mig sådan en kinahat der også? Jo, det kan jeg godt. Wow! Det er jo magi, mand. Ja. Nogle gange så pynter jeg lige min risret med noget basilikum. Thai basilikum eller almindelig basilikum. Så er det tid til at smage på herlighederne, Frida. Ah, det smager simpelthen bare. Hvordan synes du, det smager? Himmelsk. Himmelsk? Det var et godt ord for det. Frida, der er lige en sidste ting, jeg har brug for, at du gør for mig. Jeg har ønsket hele mit liv at få sådan en rigtig kinesisk overskæg. Kan du ikke lige skaffe det også? Jo, det ordner jeg. Wow! Wow! Det er det, jeg siger. Der er bare ikke noget bedre, end at være i køkkenet sammen med børnene. Man får det hele. Lækker mad, kinesisk overskæg, hat og virkelig godt selskab. Fars stegte ris, lavet af Frida og Jonas. Skal vi lige give et par high five for den? Eller nogle kung fu-slag? Wow! Wow! Wow!